Svend, tidligere i dag der præsenterede vi Thomas Thomasberg som ny cheftræner i FC Midtjylland. Kan du sætte nogle ord på, hvorfor et valg der faldt på ham? Der er forskellige grunde til. Først og fremmest så kender vi jo Thomas som spiller, som en del af begyndelsen i Midtjylland, som assistent, som cheftræner i en kort periode. Og så er vi jo fulgt ham. Vi er jo fulgt ham senest her i Randers, hvor han har skabt fantastiske resultater. Men vi har selvfølgelig også set den udvikling, han har været på. Han har fået stor erfaring, siddet som assistent for nogle dygtige cheftrænere, men også været ude i klubber og lavet et godt stykke gruppearbejde. Det er jo den ene del. Det vil sige, at det er en moden, og det er en rigtig erfaren træner, vi får ind. Den anden del er, at vi har kigget på, at vi skulle have en cheftræner, som kender Superligaen. Vi er ikke tilfredse med, hvor vi ligger i Superligaen. Vi er ikke tilfredse med den måde, vi præsenterer os selv på i Superligaen. Og det er vi helt sikre på, det kan Thomas gå ind og rette op på og få os bedre på vej, end hvor vi er i øjeblikket. Og hvad er det, vi har lært af de seneste træneransættelser, som gør, at vi nu har valgt, at Thomas Berg skal stå i spidsen for holdet? Først og fremmest så tager man jo altid en cheftræner med respekt for det sted, man er. Og vores valg af Albert i sin tid, det var først og fremmest at se, om vi ikke kunne få noget international erfaring. Fordi det var det, vi tænkte, vi på det tidspunkt der manglede. Og vi kunne også se den måde, som vi greb tingene an på og spillede i Europa, var rigtig, rigtig godt. Men vi var langt fra der, hvor vi gerne ville være i Superligaen. Og det er jo derfor, vi har truffet det valg, fordi igen, som jeg sagde før, at det er vigtigt for os, at vi i Superligaen bliver langt bedre, end vi er i øjeblikket. Og det er vi helt sikre på, at det kan Thomasberg. Og nu venter 10 kampe i kvalifikationsspillet. Hvad håber du, at Thomasberg han kan bringe ind i holdet, både på kort og på længere sigt? Ja, det nemmest vil jeg sige en masse sejre. Men først og fremmest så er jeg helt sikker på, at han skal ind. Så skal han have en overblik over truppen og over staben. Mit håb er, at han ser masser af kvalitet i truppen, og han også ser masser af kvalitet i staben. Og det tager lidt tid at komme ind og kende. Så er jeg helt sikker på, at vi i løbet af de her 10 kampe her, i løbet af de næste 2 måneder, der ser vi et Midtjylland-hold, som vi kan genkende. Vi ser et Midtjylland-hold, som er offensiv i mindsetet, både når vi har bolden, men også sandelig også, når vi ikke har bolden, som er fysiske i det udtryk, vi kommer med. For det er det DNA, som vi har. Det er det DNA, vi skal vise frem, og det er det DNA, der skal bringe os videre. Så det er det, jeg håber på, og så vil det være rigtig, rigtig dejligt, hvis vi i sidste ende kan stå og spille om den her playoff-kamp til sidst i sæsonen. Det er jo selvfølgelig det ultimative, men i sidste ende, så er det ikke det, der bliver målt på. Det er, om vi præsenterer os selv bedre, end vi har gjort i de sidste kampe.